Følg venligst disse instruktioner. Start med at binde dine trampersko så stramt du kan, sådan at du ikke pludseligt skal afbryde din trampersession på at binde dem igen. Efterfølgende tager du en lille opvarmningssnit til forfesten, så du kommer stille og rolig i stemning, før du begynder at støvsuge de 5 gram bob, du har gemt i skosålen. Efter du har trampet og sniffet nogle streger, knuser du 2 gram MDMA og liner nogle Emma-snitter op til dig og dine kammerater. Efter jeg er begyndt at trippe fuldbyrdet, er det på tide at komme afsted mod tramperfesten. Når jeg er ankommet til destinationen, tager I nogle flere Emma-bomber, inden I går ind og begynder at trampe. Lad der være et artilleriregn af Emma-bomber i din mund, så du er garanteret at være knæppet i flere timer. Når I er kommet ind, går I ind på dansegulvet og begynder at trampe til rytmen af de psykedeliske toner. Når der er kommet revner på gulvet af at trampe i så mange timer, går I ud på toilettet og hydraerer jer selv. Og når jeg mener hydraerer jer selv, så mener jeg, at I skal starte støvsugeren op og sniffe indtil der ikke er en eneste fucking partikel tilbage på stedet. Helt væk på snitten, bobfaller. Når I er kommet ind, går I ind på dansegulvet og begynder at trampe til rytmen af de psykedeliske toner. Når der er kommet revner på gulvet af at trampe i så mange timer, går I ud på toilettet og hydraerer jer selv. Og når jeg mener hydraerer jer selv, så mener jeg, at I skal starte støvsugeren op og sniffe indtil der ikke er en eneste fucking partikel tilbage på stedet. Helt væk på snitten, bobfaller.